Værsgo. Tak. Hvad fejrer du? Hvad fejrer du? Ja, som jeg altid siger, når jeg underviser i kreativitet, man skal fejre sine sejre. Fedt! Hvad fejrer vi så? Er det noget nyt, der er stort? Vi fejrer 10 år som udgivet forfatter. 10 år. 10 år. 10 år som udgivet forfatter. Hvornår blev den første bog udgivet så? 2015, så i starten af 2015, så det passer jo godt. Altså 2015, og vi er i 2026 nu. 10 år. Ja. Det er godt, vi kan noget med ord. Jamen, så fejrer vi det. Jeg husker sådan at fejre. Always practice what you teach, som man siger. Jamen skål du. Tillykke med 10 års jubilæet så.